Hej, jeg hedder Helena og kommer fra Skidstrup skole. Jeg hedder Annemette, jeg er fra Danmission Genbrug. Okay, jeg vil gerne spørge dig om nogle spørgsmål vedrørende genbrug. Det må du altså meget gerne, bare fyre løs. Hvor får jeg jeres tøj fra? Vi får vores tøj fra helt normalt folk, der simpelthen bare ikke bruger deres tøj mere. Så kommer de her ind med deres gamle tøj, i stedet for at smide det på lossepladsen. Og størstedelen af det tøj, som vi får, det er fra dødsfald, så kommer deres venner og familie ind med den dødes gamle tøj, som personen jo selvfølgelig ikke bruger mere. Og man får ikke penge for at give sit tøj til genbrug, men man støtter en god sag, og man hjælper de fattige. Og det er blevet til en meget normal ting at gøre, også meget normalt at handle i genbrugsbutikker. Det er der også mange unge, der gør. Og nogle gange så kan det også være fra en butik, der har holdt op med at fungere, så bare sender deres tøj ind til genbrug, og de ikke har deres butik længere. Ja. Ja. Hvad gør I med jeres tøj, når det kommer til butikken? Når tøjet er kommet hen til genbrugsforretningen, så bliver det sorteret og vasket. Og så det tøj, som er i stykker, det sender vi ned til for eksempel Egypten, hvor der sidder 700 skræddere der, og de sætter ting i stand. Og der har de lidt deres egen virksomhed med det. Og det, der ikke kan sys om, det bliver træet om til klude eller polstring i biler. Og det er også ting, man kan sælge, og så få penge til nødhjælp på den måde. Fedt. Hvor meget tøj får I cirka om ugen? Ja, i Jylland, der bliver der samlet cirka 100 tons tøj om ugen. Okay. Hvad gør I med de penge, I tjener? De bliver udelukket doneret til nødhjælp. Så det er godt. Hvor mange ansatte har I? På landsplan, der har vi 8.500 ansatte. Og i vores butik har vi 60 ansatte. Og det er bare folk, der arbejder frivilligt. Det er ikke nogen fortjeneste. Vi har der heller ikke os, der har butikken. Alt går til nødhjælp. Hvad tænker I, det gør for miljøet, at der findes genbrugsbutikker? Jamen, jeg tror, at det gør rigtig meget, og jeg synes, jeg er rigtig positivt på det, fordi det er ikke særlig ressourcekrævende. Og det hjælper også CO2-udslippet, da tøjet det ikke bare skal produceres igen. Så man sparer faktisk rigtig meget CO2 ved det i genbrugsbutikker, da det bare kan genbruges igen og igen, uden at skulle produceres nyt hele tiden.